Graham & Partners er et full-service eventbyrå med stor fokus på kvalitet og branding. Med en baggrund inden for reklame og virksomhedsudvikling har Graham & Partners en lidt anden tilgang til opgaverne end de fleste andre i eventbranchen. Vi sætter os ind i virksomhedens kultur. Vi sætter os ind i deres strategi og deres værdier. Vi tager nogle dialoger om, hvad er det, der er deres ønsker, hvad er det, der er deres mål. Og alt det går vi så hjem og arbejder på, om hvordan kan vi få det simpelthen til at leve i virksomheden, sådan så at det er til at forstå for den enkelte medarbejder. De fleste kan jo få stavnet en træretters menu og nogle gode vine op, og kan også få noget musik til at spille. Men det er ikke alle, der kan gå ned og prøve at finde ud af, hvad er det egentlig, det her selskabs DNA er. Hvad vil vi med den her fest? Der kan Jane Graham og Partners altså noget, som der er mange andre, der ikke kan. Så man får ikke bare en fest, men man får vores fest. Forstået på den måde, at man ikke får en samlebåndsløsning, men vi får en løsning, der er lige præcis på vores firma og på vores medarbejdere. Og det er væsentligt. Vi skræddersyr jo alt, så det passer til virksomhedens værdier og kulturer og medarbejdere og alt. Det bliver implementeret og tænkt igennem. Du skal jo kunne mærke, at du har bestilt og booket et professionelt eventbureau. At det er jo rigtig vigtigt for os, at når det er, at en virksomhed investerer rigtig mange millioner i et projekt, at så kan man få det til at leve videre, så det ikke bare er noget, man kører af på en aften, men at man både arbejder med det før og under og efterfølgende. Det er vigtigt for os, fordi så ved vi, at den investering kommer mange gange tilbage. Når du booker os, jamen så skal du ikke ringe til flere. Så skal du bare, så alt bliver ordnet herfra. Simpelthen alt. Og det er jo en fantastisk fordel for en virksomhed at få den tryghed, at jeg ringer bare til Graham & Partners, og så klarer de den.